Ej, den er godt nok flot, den tegning af dig. Og din også. De er godt nok gode til at tegne. Det var Adam, der sagde det. Man kan godt sige sådan, at han er børnehave. Det siger min far helt. Det kan godt være, at din far han snakker sådan derhjemme, men han er børnehave, der snakker ordentligt til hinanden. Godt nok flotte jeres tegninger. Hvad tegner du? Jeg keder mig. Jeg kan godt forstå, at du synes, det er ved at være lidt kedeligt måske at tegne, når jeg sidder her et stykke tid. Er der noget ellers, I kunne tænke jer? Vi kunne lege med klod. Ikke? Så rigtig sjovt. Det kan jeg godt forstå, du synes, men vi kan jo lege igen senere, når vi har været over det. Så er det jo ikke sikkert, man kan bygge det sammen. Så er det jo ikke sikkert, man kan bygge det sammen. Det er bare så hjælper vi hinanden med at bygge et eller andet, det kan bare være bygge en stor bag over bilerne. Jeg vil låne den her. Ja, det er også nogle rigtig gode, fine bøger. Adam, du vil jo altid alt andet end alle andre. Jeg vil